Så vil jeg give ordet videre til dagens første oplægsholder, som jo i al ubeskedenhed selv siger, er grunden til, at vi er her. Nemlig professor Anker Brink Lund, som er professor i medieledelse ved CBS Copenhagen Business School. Han vil tale over det tema, der hedder civilsamfund, stat og marked, et trekantsdharma, som Anker Brink Lund har kaldt det. Han står jo sammen med journalist og PhD Gitte Meyer bag den her bog, som I måske kender. Hvis ikke I gør, så kan I tage et eksemplar i pausen. Det ligger herude foran. Civilsamfundets ABC, fonde og foreninger i krydsfeltet mellem stat og samfund. Det er et resultat af et forskningsprojekt, og det er jo på den måde, har Anker Brink Lund jo ret. Det er hans skyld, vi er her. Realdania har finansieret det her forskningsprojekt som basis for denne her konference i dag. Så dermed værsgo til Anker Brink Lund. Ordet er dit, og han står her. Værsgo, Anker. Tak skal du have. Velkommen til. Tak for ordet. Jeg har fået en halv time til at introducere et meget, meget stort emne. Det vil jeg gøre på den måde, at jeg prøver at se på, hvad kan samfundsvidenskaben egentlig sige om det her fænomen, som vi kalder filantropi. Og det er så heldigt, at jeg har nogle hjælpere, som kommer senere på dagen, der ligesom kan supplere emnet. Og det er meget godt, fordi dansk forskning har faktisk på det her område ikke så meget at byde ind med. Langt det meste kommer fra USA og Storbritannien, og derfor er jeg glad for, at jeg har hjælpere med senere. Jeg skal også skynde mig at sige, at man kan ikke umiddelbart til gengæld tage de forskningsresultater eller erfaringer, der findes fra for eksempel USA, og overføre dem til Danmark. Det viser den kortlægning, som Gitte Meyer og jeg har lavet, i øvrigt med hjælp også af en forskningsassistent, der hedder Henrik Jensen. Man kan ikke bare tage de amerikanske filantrokapitalistiske erfaringer og smide dem ned i lille Danmark. Og det er der i hvert fald tre gode grunde til. For det første er vi et meget mindre land, og det vil sige, at store fisk i en lille vandpyt som Danmark fylder rigtig, rigtig meget. For det andet, så har vi den helt særlige ting i Danmark, at vi har erhvervsdrivende fonde, der også har filantropiske opgaver, ovenikøbet for nogle af dems vedkommende også skal tage familiære hensyn. Det er en helt usædvanlig konstruktion, og jeg skal argumentere for, at det er en meget nyttig konstruktion, som amerikanerne på mange måder misunder os, men som man af forskellige grunde ikke kan komme igen med der, og heller ikke i Storbritannien længere. Og for det tredje, så er der i Danmark en utrolig mangfoldighed af store og små fisk i den her vandpyt. Altså vi har de rigtig store, Realdania, Tryg, Novo, Carlsberg, og så har vi en underskov af bittesmå fonde, legater og stiftelser, hvoraf mange lever deres liv i en skuffe hos en advokat, men som jo alle sammen har deres egen historie, deres egen fundats, og derfor også deres egen funktion i samfundet. Og så vil jeg for egen regning tilføje en fjerde ting, som jeg synes karakteriserer debatten i Danmark. Det er, at netop fordi vi er sådan en lille vandpyt, så er der ikke ret højt til loftet, når vi diskuterer filantropi. Man kan måske groft sagt sige det på den måde, at det ikke kun fondsloven, der gælder for jer, det er også janteloven, der gælder for filantropien. Og det bliver meget tydeligt, når man som jeg tager udgangspunkt i mediedækningen af et felt som det her. Journalister i Danmark har helt åbenbart meget svært ved at forstå, hvad det her egentlig går ud på. Og derfor bliver debatten meget sådan en pendlen imellem mikrofonholderi på den anden side, hvor de læser op af pressemeddelelser fra fondene, og så en gang imellem så løber hele koblet af journalister fuldstændig ukritisk kritisk efter historier af typen stenrige fonde betaler ingenting i skat. I kender den godt. Hvorfor nu det? Jeg tror, alle de her tre særlige ting handler om, at vi i Danmark har en tilbøjelighed til at diskutere velfærd og godgørenhed på en akse mellem staten i den ene ende og markedet i den anden ende. Og det er der selvfølgelig god grund til, fordi stat og marked er vigtige instanser eller domæner i et samfund som vores. Men man glemmer så, at begge jo i og for sig hænger sammen med en tredje pol, nemlig samfundet eller det civile samfund, som er den del af samfundet, jeg primært interesserer mig for, hvor der laves public service for private money, kunne man sige, hvor man blander elementer fra både det offentlige og det private, og skaber dermed en slags tredje sektor, som har rigtig, rigtig stor betydning
for velfærden i et samfund som Danmark. Hvis vi ikke havde fonde og filantropiske foreninger, så ville vi næppe kunne opretholde et serviceniveau, for eksempel på forskningsområdet, men også en række andre områder. Og vi kunne heller ikke have bevaret en eller anden form for civilisatorisk kraft, som også ligger. Det er ikke kun penge, det her. Det handler også om normer og om værdier. Selvfølgelig er der jo så også familien, som jeg mener, man bør tage med ind, når man diskuterer det her. Familieværdier spiller en rigtig stor rolle i velfærdsdebatten. Og på mange måder så er familien også en meget vigtig instans for civiliseringen af selvfølgelig især den opvoksende ungdom. Det man dog skal være opmærksom på, det er, at nogle af de normer, som gør sig gældende i familien, altså i intimsfæren, ikke nødvendigvis automatisk fører til borgerlige eller civile dyder på den brede i det offentlige rum. Der er en tendens til, at familier har meget strenge regler i forhold til hinanden, men når man kommer uden for familien, så hersker der en større grad af tøjlesløshed. Forfatteren Henrik Nordbrandt siger det meget smukt, og jeg citerer, folk smider affald alle vegne, så længe det ikke lige er uden for eget hus. Altså at der er den her mærkelige spænding imellem hjemme og ude, som ikke altid er til fordel for ude. På dansk har vi et rigtig godt ord for det. Det er ordet nepotisme. Nepotisme betyder jo i virkeligheden bare, at man skal begunstige sin nevø. Og det er helt rimeligt, hvis man er i familie. Men det er ikke nødvendigvis rimeligt, hvis man for eksempel udøver offentligt embede, eller man er i gang med noget filantropi, der har karakter af noget professionelt og bredere og almennyttigt. Derfor er det vigtigt, tror jeg, og også mine forskerkolleger, at man så at sige tænker det her midterfelt, som er derinde, som en slags afgrænsning imellem familieværdier, som meget ofte spiller en stor rolle i debatten på den ene side, og så brede samfundsbegreber på den anden. Og de to begreber, som vi især gennem forskningen har fundet frem til, går igen i både dansk og international forskning, det er begreberne frivillighed og gensidighed, og de betyder langt fra det samme. Frivillighed, der ligger jo altså et spørgsmål om at være fri til at kunne gå ud og ind, for eksempel af foreninger. Man kan lægge så meget arbejde, man vil. Man kan for så vidt være passivt medlem i rigtig mange foreninger. Og de fleste steder er muligheden for at gå ind og lave en arbejdsindsats begrænset, når det kommer til stykket, fordi store foreninger selvfølgelig er repræsentative. Fonde. Er der frivillighed omkring fonde? Ja, det er frivilligt at give sine penge til en fond. Man skal bare en gang for alle fraskrive sig indflydelsen på den. Det er ikke alle, det er lige nemt for, skal jeg hilse at sige. Og i den forstand kan man også sige, at der er et stærkt element af frivillighed i fondsverdenen, men at i praksis så skaber det et rum, hvor der måske ikke er fuld frivillighed. I civilsamfundet praktiseres en anden rolle, ud over det med nepotismen, som også er i vækst. Det er rollen som freerider, som det hedder i velfærdsøkonomien. Altså folk, som godt vil være frie, men de er ikke så villige til at yde en modydelse. Altså man skaber sådan nogle fribyttere, som på mange måder anser fællesskabet som vigtigt, men det er først mig, og så noget andet. Og derfor, hvis vi skal bevare de civile normer, som er karakteristiske for det danske civilsamfund, så er vi nødt til at tænke det sammen med begrebet gensidighed. Og gensidighed er som bekendt ikke helt det samme som frivillighed. Vi regner med, at der er ca. 100.000 frivillige, der lægger arbejdskraft i den frivillige sektor i Danmark. Og mange af dem gør det jo af et godt hjerte. De gør det ikke, fordi de får noget for det. Altså begrebet lønnet frivillighed er jo en kontradiktion in terms. Det vil sige, at det de gør det for, det er fordi de får noget andet. Gensidighed er altså udtryk for, at man bidrager med det, man har, men ikke nødvendigvis det samme som de andre, og ikke nødvendigvis på det samme tidspunkt. På latin taler man om det, der hedder ut, eller do ut des. Jeg giver, fordi jeg forventer, andre også giver noget. I modsætning til quid pro quo, som gælder på markedet. Jeg giver dig noget, og jeg får noget igen. Altså en handelslogik, som i og for sig går op, og den enkelte transaktion er så afsluttet, og så går vi videre. Gensidigheden baserer sig derfor også på en meget, meget høj grad af tillid. Men også, og det tror jeg tit, man glemmer, på et stærkt element af orden. En eller anden form for fællesskab, som etableres igen baseret på frivillighed, men også på en tro på, at man får noget ved at give noget.
I Danmark har vi en lang tradition for sådan nogle gensidighedsorganisationer. Andelsbevægelsen, arbejderbevægelsen er nogle af de rigtig store på det her område, men vi kan også nævne en lang række andre foreningstyper, friskoler, idrætsorganisationer, oplysningsforbund osv. Lokalt er meget vandforsyning og elforsyning bygget op omkring foreningsliv med gensidighed som princip, forsikringer, realkredit, sparekasser og selvfølgelig også almennyttige fonde. Lad os bare tage kreditforeningerne. Nu er vi jo gæster hos nogen, der har hentet pengene derfra. Så er de jo altså oprindeligt et solidarisk hæftende fællesskab. Det er noget, vi ikke opretter så meget af for øjeblikket. Der er i kraft af, at de minimerer risikoen for den enkelte, skaber lavere omkostninger for de mange. Men vel at mærke på en måde, hvor man ikke selv er pengeinstitut. Det man i virkeligheden som realkreditforening var, det var, at man var en gensidighedsformidler, der skabte så at sige rammerne for, at man kunne reducere prisen og dermed omkostningerne ved at etablere et lån, fordi man bragte risikoen ned. Og dermed har man i Danmark skabt et fantastisk grundlag for det bebyggede rum. Også uddelende fonde og fondslignende foreninger baserer sig på den form for gensidighed. Og det er rigtigt, som formanden sagde, der er ikke tale om, at gavegivningen, filantropiens gavegivning, forventer ingen direkte modydelse. Men hvis vi ser på forskningen, så er der meget, meget få tilfælde, hvor vi giver gaver uden at forvente i det mindste en smule taknemmelighed. Så jeg tror, i udgangspunktet er det klogere at se på filantropi og gavegivning ud fra det, som den franske sociolog Marcel Mauss kalder for gavegivningens reciprocitet. Altså gavegivningens gensidighed i en eller anden forstand. Mauss argumenterer for, at gaver aldrig er gratis. Det er altid udtryk for en udveksling, ikke nødvendigvis af penge, men af værdi, af værdier. For eksempel kan en almennyttig fondsbestyrelse bytte en eller anden form for pengedonation med taknemmelighed eller prestige. Og desuden kan selv den mest altruistiske og betingelsesløse donation altid risikere at have ubehagelige og uberegnelige bivirkninger for den, der modtager dem. Mauss går så langt som at sige, at gavegivning er en magtrelation. Således er der på det seneste, for eksempel på mit eget område, forskningsområdet, blevet peget på, at hvis en forskningsinstitution modtager en meget, meget stor pengegave, der er øremærket til et meget, meget specifikt forskningsfelt, så kan det næsten ikke undgå at skævvride den samlede forskning, der foregår inden for det der område. Blandt andet fordi man suger talent herunder PhD-studerende til sig, og det vil sige, at andre forskningsmiljøer vil blive svækket, og man risikerer måske også, at man trækker forskningen i en retning, som det ikke ville have gjort, hvis den pågældende fond ikke var gået ind med sin donation. Det har også givet anledning til en vis kritik, når store spillere, Realdania er en af dem, går ind i det bebyggede rum og sørger for, at der bliver etableret store byggeprojekter, og så viser det sig, at modtageren af gaven ikke rigtig har taget højde for, at der også er noget, der hedder drift, og der skal spilles noget teater på den scene, der er blevet bygget. Det er jo for så vidt ikke donors problem, men det er jo en bivirkning, som i hvert fald modtager burde tage højde for. Så et eller andet sted kan man sige, uanset om vi bryder os om det eller ej, så indgår der et element af gensidighed, og den er ikke altid positiv, i hvert fald ikke rent positiv. Og derfor er der en opgave for jer i at så at sige blive gode gavegiver, men også gode gavemodtagere. Der ligger en opdragelse også af modtagerne. Man kan sige, at få gaverne ordentligt leveret er i virkeligheden en stor og interessant filantropisk opgave. Og det gør man, tror jeg, bedst, hvis man er klar over, hvilke kerneværdier, der er på spil inde i den her diamant. Hvad er det, der foregår i det der mærkelige felt mellem stat, marked, familie og samfund? Og der er det første nøgleord, det er begrebet almen nytte. Det er det, der står i lovgivningen sammen med en eller anden form for forståelse for velgørenhed. Det er det begrundelsen for, at filantropiske virksomheder kan få særlige privilegier. Ikke helt så mange, som de havde i 60'erne og 70'erne, i hvert fald ikke på skatteområdet, men dog sådan, at man behandler dem som nogle særlige juridiske subjekter. Det handler dels om noget penge, men det handler i høj grad også om det, man kunne kalde for det gode liv. Altså almennytte kan ikke nødvendigvis reduceres til et spørgsmål om kroner og øre. Det handler i virkeligheden i meget høj grad om normer
Og dermed handler det også om, at det her område skal kunne noget, som marked og stat ikke nødvendigvis selv kan. Vi har prøvet at finde ud af, hvordan almennytte defineres i Danmark, ved at tage alle de store fonde og finde ud af deres fundater, deres missioner, deres visioner i det omfang, vi kunne få fat i den. Det er ikke jer alle sammen, der er på internettet, skal jeg helst sige. Og i hvert fald ikke, når vi kommer til de små og mellemstore. Men det, der fremstår, er en fantastisk mangfoldighed. Og alligevel en ret høj grad af ensartethed, forstået på den måde, at næsten alle de her definitioner giver ret stort råderum til den enkelte bestyrelse. Og det er der ikke noget odiøst i. Hvis man går tilbage til fondsbetænkningen fra 82, så står der, at begrebet almennytte, citat, ikke har et bestemt fast og entydigt indhold, og man fortsætter lidt senere, at en definition ville kunne binde retsanvendelsen i unødigt omfang. Altså med andre ord, det er helt okay, at her er mangfoldighed. Det positive er altså rummeligheden. Men selvfølgelig kan det også give problemer. Nogle af de meget interessante fundater, vi har kigget på, det er sparekassefondene. De blev oprettet en masse i 90'erne, og de har typisk et formål, og jeg citerer igen af den her karakter, citat, fonden kan efter bestyrelsens frie skøn yde støtte til eller på enhver anden måde virke til gavn for lokalsamfundet. Så vil jeg gerne se, hvad kan man ikke gøre inden for en sådan fundat? Det viste sig jo også under den store finansielle krise, at nogle af de her sparekasser ligesom misforstod, at det, der var godt for sparekassen, eller det, der var godt for banken, var også godt for almenvældet. Så altså bagsiden ved det her er selvfølgelig, at det kræver en høj grad af personlig etik at kunne gøre det. Og det, vi lægger op til i bogen, det er, at man som fond eller som filantrop i det hele taget selv bør spille ud. Man skal ikke vente på, at nogen kommer og regulerer og forlanger, at I skal gøre rede for bestemte forhold. I skal selv definere det, jeg kalder for ABC-værdien. Og det vil sige, selv definere almennytten, det er op til den enkelte donor. Og det kalder jeg A. Plus minus bivirkninger. Og det skal man nok ikke selv begynde at beregne. Der tror jeg, man skal overlade det til andre stakeholder eller til forskere. Vi stiller os naturligvis gerne til rådighed. Så har vi B'et, altså almennytten plus minus bivirkninger, målt af nogle andre. Det giver så C, som vi kalder Civil Return on Investment. Altså, hvad er det civilsamfundet får ud af det her? Er det plus eller minus? Hvor meget er multiplikatoreffekten, hvis der er en sådan? Jeg er ikke i tvivl om, at det vil kræve en hel del forskning, og det er jeg selvfølgelig glad for. Men jeg er heller ikke i tvivl om, at det vil dokumentere, at ABC-værdien, den samlede ABC-værdi for fonde og filantropiske foreninger, er væsentligt større end de milliarder, som gives til konkrete projekter. Jeg er heller ikke i øjeblikket i tvivl om, at selvom vi fradrager administrationsomkostninger, skattefradrag, følgeudgifter, henlæggelser og eventuelle belastninger af offentlige kasser, så vil det her stadigvæk komme ud som et plus for sektoren som helhed. Til gengæld er jeg heller ikke i tvivl om, at der vil være enkelte fonde, formodentlig flere, hvor man vil sige, værdiskabelsen er måske ikke helt så klar, som man regner med. Og igen, det er også helt i orden. Jeg tror også, det vil vise sig, at det ikke nødvendigvis er sådan, at de fonde, der har de største administrationsomkostninger, er dem, der producerer mindst værdi. Fordi det kræver en investering at skabe værdi, og det tror jeg, vi er nødt til at forklare almenvældet, at det er den dårligste måde, man kan dele penge ud på, det er at stå herop og så kaste 5 kroner ud over forsamlingen. Det fører helt sikkert ikke til noget som helst andet end ballade og folk, der kravler rundt på gulvet og sparker hinanden i diverse ædlere dele. Så med andre ord, almennytten er man nødt til at definere selv. Bivirkningerne skal man overlade til andre, og det er vigtigt at finde ud af, hvordan de to står i forhold til hinanden. Det fører os over til det næste interessante begreb i sammenhængen, nemlig spørgsmålet om legitimitet. Legitimitet er for mig at se nemlig helt, helt afgørende for at forstå både almennytte og filantropi i bred forstand. Hvis vi ikke har fat i det, så kan vi heller ikke forstå, hvorfor for eksempel journalisterne indimellem ikke forstår, hvad det her går ud på. Og der er den store udfordring, at så længe almennytten så at sige er knyttet til det lokale, så man kan se sammenhængen, så er det ikke så svært. Men når vi får de store grand scale philanthropists, som vi kender det for eksempel fra USA, og eventuelt overfører dem til Danmark, så pådrager man sig også en legitimitetsbyrde, kan man sige. Så er det ikke nok bare at gøre ting, der er lovlige.
Man er også nødt til at sikre, at de ikke er tovlige, som de siger over i Vestjylland. Og der er det fint nok, hvis man vil være Carnegie, Rockefeller og Ford. Men man skal huske, at der altså er en pris at blive betalt. Og det er, at hvis man er en stor fisk i den lille sø, jamen så vil legitimitetskravet også være så meget desto større. Vi skal senere høre rigtig meget om philanthrocapitalism, og jeg hører selv til dem, der siger, at vi kan lære rigtig meget af det af amerikanerne. Men igen, vi skal huske, at det her skal oversættes på en måde til den dansk sammenhæng, som er forståelig. Og der er det centrale ved legitimitet, i modsætning til legalitet, som bare betyder, at man holder loven, det er jo, at legitimiteten også rummer et bredere ansvar om tilregnelighed, kunne man sige. På amerikansk kalder man det accountability. Og jeg tror, det bliver simpelthen nøgleordet i den her debat. Udover civilsamfundet, så er accountability, det er simpelthen helt, helt afgørende. Man skal være i stand til at gøre rede for, hvad det er, man vil gøres regnelig på. Det kan ikke nødvendigvis måles alt sammen, men det kan udmærket godt stilles op på en sådan måde, så omverdenen kan se, om man gør det eller ej. Og på det punkt, der skal man også huske, at godgørenhed i virkeligheden kræver, som sagt, en meget høj grad af personlig etik. Man er nødt til at erkende, at etik også forandrer sig. Så det, der kan være fuldstændig legitimt i én sammenhæng, i én social sammenhæng, for eksempel i USA, eller et bestemt tidspunkt, for eksempel i 30'erne, det er ikke nødvendigvis længere legitimt, hvis man flytter det til en anden kontekst. Tænk bare på racehygiejnen i 30'erne for eksempel. Det var ikke noget, Hitler fandt på. Det var faktisk amerikanske fonde, der i meget høj grad betragtede det som en del af det, de kaldte social engineering, altså en måde at få, så at sige, få forbedret befolkningsunderlaget og dermed skabe almen nytte for hele samfundet. Det var en fuldstændig naturlig diskurs. Hvis man slår op i dagbladet Politikken, så er begrebet racehygiejne et begreb, man bruger fuldstændig, som man ville bruge rygning i dag, eller noget andet, for at tage et helt tilfældigt eksempel. Men til gengæld vil man jo ikke kunne bruge det overhovedet anno 2012. Og rygning er for øvrigt lidt den omvendte historie, men den vil jeg, tror jeg, droppe i den her sammenhæng, på grund af tiden selvfølgelig, på grund af tiden. Og det er jo her, journalisterne kommer ind i billedet. Fordi uanset om man bryder sig om det eller ej, så repræsenterer de jo i et eller andet forstand, selvom de ikke har mandat, de er ikke på valg, så repræsenterer de sådan en slags stedfortrædende offentlig mening. Og da politikerne lytter til journalisterne, eller i hvert fald til dele af medieverdenen, så har det jo en betydning, hvilke etiske spilleregler, hvilke normer, der gør sig gældende på området. Så kun en tåbe frygter ikke den offentlige mening, og dermed også det journalistiske, fordi det et eller andet sted resulterer i en eller anden form for opfattelse, ikke nødvendigvis sandheden, opfattelse af, hvad offentligheden måtte mene om en sag. Derfor betyder det også, at de fleste filantroper meget klogt vil kunne skrive et enkelt punkt ned på deres blog, og det er, hvis det ikke kan forklares, kan det ikke forsvares. Altså, at man skal, og det er accountability, det er ikke åbenhed. Det kommer vi nemlig til. I kan se, at det her det foregår alfabetisk, og åbenhed skal nok komme. Men accountability er den vigtige her. Kan det ikke forklares? Kan det ikke forsvares? Og der tror jeg, at det næste begreb, der bliver vigtigt at skrive sig bag øret, det er begrebet professionalisme. Fordi hvis man går ud og er professionel, hvis man har sin egen sekretariatshjælp, hvis man har sin vision og sin mission, så spiller man på en anden etisk bane, end hvis man, havde nær sagt, bare er en glad amatør. Og man kan også sige det på den måde, at i den moderne, komplekse velfærdsstat, der er begrebet professionel blevet noget positivt, hvorimod i hvert fald begrebet dilettant, det kommer man ikke ret langt med mere. Det er kun noget, der gælder for teaterstykker på landet. Så altså amatørbegrebet, som jo egentlig er et smukt begreb, det betyder, at man kan lide det, man gør. Det er egentlig okay. Professionelle kan man så diskutere, om nogen af dem gør noget, de ikke er så glade for. Men det centrale i det, det er, at professionalisme er kommet for at blive. Og hvis man er professionel, så er kravet til legitimitet anderledes, end hvis man er amatør. Professionalismens fare er derfor i virkeligheden, at filantroperne begynder at agere ligesom for eksempel staten. Fordi vi forventer jo professionalisme af staten. Den væsentligste, den mest gennemanalyserede profession, det er jurister. Det er en rigtig profession. Så er der en masse andre, der prøver at ligne dem. Og det er jo fordi, vi ønsker ensartethed, høj kvalitet
Og accountability, det er jo virkelig det, som Weber definerede i sin tid som byråkratiet. Det var jo også et spørgsmål, om man skulle undgå nepotisme og magtmisbrug af enhver art. Det er fint, men prøv lige at tænke tilbage. En af kvaliteterne ved det filantropiske og dermed civilsamfundet, det er mangfoldigheden. Hvad nu, hvis alle bliver professionelle på den samme måde? Giver det mere almennytte? Det spørgsmål, synes jeg, er værd at stille sig. Og jeg kan sige, at for eksempel en fond som Carlsbergfonden helt bevidst har taget det her op til diskussion på forskningsområdet, som de støtter i ret vidt omfang. Der har de simpelthen besluttet, nej, vi vil være professionelle på en anden måde, og det er godt, hvad de så vil kalde os amatører. Vi bedømmer det ikke på samme peer-reviewed måde, som man gør for eksempel i statslige forskningsråd. Vi har nogle andre kriterier, vi anlægger, og vi forsvarer selvfølgelig vores afgørelser. Og dermed håber vi, at vi også kan sikre de skæve og de innovative, for eksempel Niels Bohr, som i sin tid finansierede det derfra, sådan at det ikke kun bliver dem, der laver MeToo-forskning, der har chancen. Så der er en hårfin balance her mellem det professionelle, kvaliteten, og så det ensartede, og dermed risikoen for, at man undgår eller risikerer at miste noget mangfoldighed. Det fører mig så videre til det næste begreb, fordi hvis man skal overlade penge, for eksempel Carlsbergs, til en skæv forsker, så kræver det jo en ret høj grad af tillid. Eller at man har så mange penge, så det kan være lige meget. Men lad os nu forudsætte, at det ikke er tilfældet. Derfor bliver tillid den helt, helt afgørende kvalitet i relationerne mellem den, der giver og den, der modtager, men også mere generelt i samfundet. Tillid eller kreditværdighed, credibility, er en meget, meget vigtig funktion i et hvert samfund, der kalder sig civiliseret. Der er mange samfund, der misunder Danmark tillidskulturen. Vi har i alle målinger ligger vi meget, meget højt på tilliden. Og det er ikke bare et spørgsmål om at være gode ved hinanden. Det er faktisk også økonomisk noget, der kan betale sig, fordi transaktionsomkostningerne falder. Og derfor er der på det her punkt, mener jeg, rigtig meget grund til at råbe vagt i gevær. Jeg tror, at fonden kan spille en vigtig rolle her, fordi både på markedet og i staten er tendensen, at vi har mere og mere mistillidskultur i det her land. Alle regeringer taler jo smukt om tillid og social lim, og man skal bygge bro, og jeg skal komme efter dig. Og hvis man tæller antallet af nye forordninger og reguleringer, både under den nuværende, den forrige og også nye regering, så er det i galopperende vækst. Og det er jo et eller andet sted udtryk for mistillid. Fordi man et eller andet sted, formodentlig i professionalismens hellige navn, ønsker at sikre sig, at tingene bliver gjort ordentligt. Det kan vi jo ikke have noget imod. Risikoen er selvfølgelig, at vi stille og roligt tærer på vores sociale kapital, som det hedder i socialforskningen, det vil sige den tillidsbaserede måde, hvorpå vi uden at forvente en direkte modydelse, skaber tillid gennem gensidighed, frivillighed og en eller anden form for tro på, at vi også gør det legitimt. Penge er altså ikke den eneste kapitalform, der er på spil i civilsamfundet. Hvis man baserer sine relationer på tillid, så får man nemlig nogle ressourcer, man ikke ville have fået, hvis man gjorde det alene på regulering eller noget for noget principper. Det er, så at sige, en måde at få frivillighed og gensidighed omsat til direkte værdi. Og det kunne man vel godt kalde almennytte, hvis man ville. Derfor bliver civile partnerskaber også helt afgørende. Og det vil sige, når jeg taler om fonde og filantropiske foreninger i krydsfeltet mellem stat og marked, så taler jeg ikke om et enten eller. Jeg tror faktisk, at den her sektor kan lære stat og marked noget, blandt andet noget om tillid. Og derfor er det også vigtigt, at man ikke kritikløst overfører nogle normer fra den ene af de her domæner til den anden. Og når man skaber for eksempel partnerskaber mellem en fond, en kommune og måske en privat virksomhed, så er det vigtigt at huske, at der er forskellige tillidsrelationer på spil. I den forbindelse kan jeg ikke lade være med at nævne også, at kommunen jo faktisk oprindeligt var en civilsamfundsinstitution. Det er der mange, der glemmer. Men det voksede jo faktisk ud af det. Så blev det til noget andet, og i dag er det nærmest sådan en dekoncentreret statsforvaltning, og det er så, hvad det er. Men kommunerne var faktisk oprindeligt civile. Det fører mig så frem til den sidste punkt, nemlig spørgsmål om åbenhed. Åbenhed er noget, alle taler om, og det er de fleste af os. Er der nogen herinde, der ikke går ind for åbenhed? Så er det ud. Det kan man jo ikke. Altså, man er nødt til at gå ind for åbenhed for tiden. Men husk, at åbenhed er ikke det samme som åbenmundethed. Og i praksis, så er det faktisk noget, der er meget, meget svært at praktisere. Åbenhed er heller ikke et mål i sig selv.
vil jeg hæve det. Der kan gives rigtig mange gode grunde til, at ting foregår bag lukkede døre. Der er visse fonde og institutioner, som faktisk har det som deres helt centrale kvalitet, at man kan henvende sig trygt, uden at blive registreret eller underlagt forvaltningslovens offentlighedsbestemmelser, f.eks. Dannerstiftelsen. De ville slet ikke kunne gøre, hvad de gør, hvis der var fuld åbenhed. Man lagde frem alting, hvad man havde med at gøre. Så det, man skal huske, og det gælder vel alle de her værdier, det er, at de skal vurderes konkret. Man skal ikke love mere åbenhed, end man kan holde. Og derfor er det også vigtigt, at åbenhed ikke bliver til profilering og synliggørelse. Fordi så er det, man får janteloven på banen igen. Så er det, man bliver fariser. Så er det, man kommer frem og slår sig selv på brystet. Så det handler om at være højrøvet på en ydmyg måde. Være åben, uden at være åbenmundet. Og sørge for hele tiden at huske, hvis det ikke kan forklares, kan det ikke forsvares. Det vil jeg sige er sådan det, jeg kan sammenfatte fra det, jeg har sagt nu. Nu kan jeg se, nu har jeg den kontrollerende magt står hernede, som sådan en løve, kan I se, hun går rundt sådan ligesom i bur, og er klar til at kaste sig froden over mig. Så før jeg nu skal svare på alle de her spørgsmål, det er jo det, journalisternes magt er jo i virkeligheden baseret på, at de har retten til at stille spørgsmål og kræve oprigtige, sandfærdige og forståelige svar. Det sidste er det ofte det sværeste. Så nu vil jeg benytte lejligheden til at stille et enkelt spørgsmål, inden jeg skal besvare nogen, som måske også kunne inspirere til den pause, I skal have senere hen. Det spørgsmål, jeg synes, der er det helt centrale forskningsspørgsmål, det lyder noget i den her retning. Hvordan kan vi sikre, at filantropiske fonde og fondslignende foreninger bliver bedre til at leve op til deres egne idealer, herunder idealet om åbenhed og professionel værdiskabelse, uden at man genererer mistillid, jantelov og en eller anden form for, ja, kan vi sige det, fladpandet diskussion om, at hvem har for meget og hvem har for lidt. Det tror jeg var, jeg vil sige første omgang. Tusind tak til Anker Brink Lund, og også for alle hans knuppede ord mod min stand. Ikke alene har vi ret til, vi har også pligt til at stille spørgsmål, Anker. Det ved du bedre end nogen. Det står et sted, som alle har glemt, hvor var. Men det er ikke det mindre det, vi bilder os ind. Det er helt jo. Jeg tænker på, Anker, der er flere spørgsmål, der presser sig på. Ikke sandt? Og noget af det, som har været debatteret rigtig meget, det er jo blandt andet størrelsen af de her fondsmidler. Og om det nu er 8 milliarder, eller hvor meget det nu er, så er der i hvert fald rigtig, rigtig mange penge. Men hvor stort, altså hvor vigtig en størrelse er det her overhovedet for samfundsøkonomien? Kan du ikke sætte et ord på det? Jo, altså for det første ved vi jo ikke, om det er det her beløb, fordi vi har ikke noget fondsregister mere, hvor vi kan gå hen og slå det op. Så det er et skøn, som man laver. For det andet, hvis man sammenligner de 8 milliarder med statsbudgettet, så er det jo ikke noget stort beløb. Men prøv at forestille dig, næste gang Enhedslisten skal forhandle finanslov til oktober. Hvor mange penge, hvor mange frie midler er der egentlig lige i spil omkring en finanslov, som ikke er bundet af tidligere aftaler eller af overførselsindkomster? Det har vi regnet lidt på, og vi regner med, det i størrelsesorden 1-2 milliarder. Hvis vi tager en typisk kommune, som Anker Bøje korrekt, men altså den typiske kommune har i årsbudgettet luft til beslutninger, som kan tage, som ikke er bundet af alle mulige aftaler, i størrelsesorden 1-1,5% af budgettet. Det er ganske lidt. Så det vil sige, uanset om det her nu er 6, 8 eller 10 eller mere, så er det et ganske stort beløb i forhold til, hvad kan man sige, de udisponerede eller de uplanlagte midler, vi har i samfundet. Rigtig stort. Er det stort nok? Det vil man vel aldrig kunne sige, om det er. Altså, jeg ved godt, der har været en lang diskussion, for eksempel, om man skulle vælge de amerikanske 5%-reglen. Og der skal man jo huske, at de amerikanske fonde er ikke erhvervsdrivende. Og det vil sige, at hvis man forlanger et bestemt afkast, der skal føres tilbage, så risikerer man jo at slå den gås ihjel, som lægger guldægget. Så man skal hele tiden have balancen. Og der tror jeg mere på accountability, at den enkelte skal så at sige spille ud, hvor meget vil vi stræbe mod at give, og måske også fastsætte, at det her ikke kun er penge, det er også viden, det er også andre kompetencer, for eksempel i form af partnerskaber. Og gør man det, så vil jeg egentlig ud fra en tillidstilgang til det at sige, at det er bedre, at man overlader det til den enkelte fond eller fondene som kollektiv, end at man laver en regel. Men vil det øge beløbet, tror du? Ja, på længere sigt tror jeg det, fordi det her handler også om transparens. Altså åbenhed er for mig jo ikke et spørgsmål om åbenhed sådan her. Det er jo, at man kan gennemskue det her.
Og hvis man laver for eksempel lister over fonde, hvad man jo gør, det er noget journalister faktisk godt kan lide at lave, ikke? Sådan top et eller andet. Tit er det. Han holder så meget af os. Ja, ja. Ofte er det noget sludder, man sammenligner, men der er ingen, der bryder sig om at ligge i bunden af sådan en liste. Og det vil sige, transparens er jo også forpligtende. Og det vil sige, det her vil komme til at virke, det er, at dem, der opfører sig ordentligt, det er der rigtig mange, de fleste her i salen gør det, de vil jo ligge pænt i toppen, men det vil lægge et mildt pres på drønnerne, som ligger i bunden. Så der er jo et element af, hvad skal vi sige, offentlighed er jo også en måde at få folk til at opføre sig ordentligt. Men så vil jeg springe i det, fordi det havde egentlig tænkt mig at gemme lidt, men da jeg jo ikke er alfabetisk og systematisk som professor, Anker Brink-Lund, okay. Så springer jeg gerne. Fordi det der med åbenhed, Anker, det kan jeg jo heller ikke være med at tænke på, at du skyder også på den her opmærksomhed, der er omkring fondene. Hvor stor er, set med dine øjne, hvor stor er opmærksomheden på de her milliarder, der så bliver givet? Det har vi undersøgt. Vi har simpelthen set på, ud fra Infomedia-databasen, hvordan har dækningen været af fonde fra årtusindskiftet frem til i dag. Og i en lang periode, så var 80% var netop medløberjournalistik, hvor man primært skrev af for pressemeddelelserne. Men de sidste 10%, og den er lidt voksende for øjeblikket, der vender så hele den der koble af journalister som lemminger, de vender sig mod den enkelte og får dem op i et hjørne og ikke derudad. Så det her, det er virkelig ikke så meget spørgsmål, om det er kritisk eller ukritisk. Det er spørgsmål, om det er også ukritisk kritisk, men det er også ukritisk i dagligdagen. Interessen er voksende, og jeg tror, I gør klogt i at lære noget af andelsbevægelsen på det område. Hvis I tænker tilbage i de glade 70'er, der var det jo landsskadelig virksomhed at kritisere landbruget. Fordi det var jo eksporten, og det var dermed også beskæftigelsen og betalingsbalancen osv. I kan godt huske hele remsen. Så kom vi i EU, og Arla blev større og større og større, det samme gjorde Danish Crown. Det blev sværere og sværere at opretholde den der forståelse. Og så fik pendulet simpelthen en tur over i den anden side. Og andelsbevægelsen fik så mange hug i rigtig, rigtig mange år. Og det har de så nu prøvet at rette op på, tror jeg, med en vis held, hvor de er blevet netop højrøvet på en ydmyg måde. Og bortset fra minkavlerne, som nok aldrig får god presse, så går det egentlig meget godt. Men det der, det, altså du siger, at de bliver kritisk, ukritiske og så videre, pressen bliver, ikke? Så der er to former for opmærksomhed, god eller dårlig, det er i bund og grund det, du siger. Men den åbenhed, som det fordrer, hvis pressen skal holde op med at se spøgelser, hvor der ikke nødvendigvis er spøgelser, er den så til stede? Fordi det fokus, der skal være, altså lad mig spørge på mere konkret. Er det dit indtryk, at fondene er gode til at vise åbenhed, og opfører de sig nogle gange også lidt som om, at de har noget at skjule? Ja, jeg vil sige, der, det var mange spørgsmål på en gang. Ja, det var mange. Det var næsten ligesom Lasse Jensen kunne have spurgt. Men altså, må jeg så dele det i to? Ja, det må du gerne. Der er nogle fonde, der er sådan en, hvad skal vi sige, superliga-gruppe af fonde, som næsten opfører sig så pænt, så man får mistanke om, at der må være noget, der stikker under. Så er der en stor gruppe, der lever efter devisen, vi siger ikke mere end højst nødvendigt. Altså, vi siger sandheden, men vi rutter ikke med den, som Simon Spies sagde i sin tid. Og så er der en stor, hvad skal vi sige, underskov, hvor der stort set ingen informationer er, og hvor man knap har en hjemmeside, og hvor det er meget, meget svært at få oplysningerne. Og det er klart, journalister, jeg har uddannet nogle af jer, jeg har vist ikke haft fornøjelsen af at uddanne dig, men vi opdrager jer jo til sådan en slags mistankens hermeneutik. Og det vil sige, hvis der er nogen, der netop skjuler noget, eller ikke er åbne, så vil man få lyst til at se, der må stikke noget under. Men min vurdering efter nu at have været i den her, og i det her område, det er, at de fleste har ikke noget at skjule, altså så det bliver bare striptease i mørke, de laver, og det sker der ikke noget ind. Du havde et citat, Anker, som jeg forsøgte at nå at skrive ned, som du snakkede om, at gavegivning også er magt. Ja. Og det er jo noget af det, vi også kommer ind på senere i dag, i løbet af dagen i dag, og noget af det, som jeg synes også er rigtig, rigtig interessant. Magt er jo altid interessant, indflydelse er endnu mere interessant, fordi det er som regel det, man kalder det, når man ikke vil være bekendt at sige, at det er magt. Ikke? Men hvis vi ser på, hvis den her pulje af penge på en eller anden måde også er magt, i hvor høj grad afgiver samfundet så, politikere og samfundet så magt til fondene, efter hvad du har fundet ud af i den her redegørelse, i forhold til de beløb, de giver? Altså, det er helt åbenbart, at når man indgår et partnerskab som kommune, for eksempel med en fond om et byggeri, så afhænger det jo fuldstændig af, at man har klare overenskomster. Men man afgiver magt. Det er helt åbenbart. Og det er klart, at ligesom journalister ikke er på valg, så er fonde det jo heller ikke. Og det vil sige, at det strider et eller andet sted mod vores danske repræsentative demokratiopfattelse. Og det er derfor, det der accountability bliver så vigtigt. Hvis man skal
sikre, at det her ikke skaber mistillid og manglende legitimitet, så er man nødt til at sige, at vi vil bedømmes på det og det og det. Her er spillereglerne. Til gengæld synes jeg også, at man må fastholde, at professionalismen jo også kræver, at en fond, der går ind, og så siger kommunen, vi vil gerne have noget andet, nogle andre materialer, eller det skal ligge på en anden grund, så må man jo have retten og magten til at sige, nej, vi står for kvaliteten, og det er vigtigt. Fordi i et samfund, hvor alting ellers kommer til at handle om mindste fællesnævner, der bliver det så meget, meget, meget vigtigt, at nogen også kan stå fast. Så jeg tror, det er en balance, og det er noget, man må arbejde sig hen imod. Det afhænger igen af etikken i Nordjylland er ikke nødvendigvis den samme som på Amager. Men er det så i virkeligheden afgørende, at man får, hvis fonden skal spille en større rolle fremover, også gerne vil det, i hvert fald for nogens vedkommende, at man så får reguleret det her? Er det op til samfundet at regulere den her både åbenhed og magtindflydelse osv.? Eller er det noget, som ligesom må udvikle sig lidt undervejs, og så må man tage de dårlige eksempler og bruge til det, man nu kan, det er de gode til det modsatte? Der tror jeg, man skal virkelig lære journalisterne. Journalisterne, hver gang man siger mere... Han bliver ved med at vende tilbage til... Ja, men det er vigtigt. Hver gang man vil regulere, for eksempel lave offentlighedsloven om, eller lave medieansvarsloven om, så siger journalisterne meget klogt, man må hellere overlade det her til en kollegial, fordi man risikerer at ødelægge den mangfold. Vi kender det godt, ikke? Og det er det samme, jeg synes, der skal være gældende her. Det er, hvis man kan gøre rede for det, hvis man er villig til at blive kigget i korten, hvis man er sammenlignelig med hinanden, og man hele tiden går rede for, hvad man gør, så tror jeg, at man skal passe på med den der mistillidskultur, som jeg mærker lister sig ind, også på de høje læreanstalter, som jo også ligner det her lidt. Men hvorfor, altså er det din opfattelse, at i hvor høj grad er det din opfattelse, at staten er tilbageholdende, og i virkeligheden har lidt den samme holdning, som du har, nemlig at nu skal vi passe på ikke at regulere det her ihjel? Altså hvis man ser på fondslovgivningen, så var det helt tydeligt, at frem til 80'erne, der var der jo stort set ingen regulering. Så får vi noget regulering, og der hvor skruen er blevet strammet mest, det er på skattesiden. Nu er der så nedsat et nyt udvalg, der skal kigge på det her, og nu skal jeg jo ikke spå om den slags, men jeg tror ikke, der sker alverden. Også fordi et eller andet sted ved man jo godt, at hvis man for eksempel går for tæt på de erhvervsdrivende fonde, så får man ikke nogen nye til at oprette det. Altså en af de ting, jeg synes, der har været chokerende ved analysen, det er, der er oprettet 92 nye fonde inden for det sidste 20-årige periode. Det vil sige, at det, som var en klar dansk tradition, er klemt i baggrunden. Noget handler selvfølgelig om, at skattefordelen er blevet mindre, men det handler også om, at vores jantelov, tror jeg, er med til at sige folk, nej, hvorfor skulle vi det? Og det ved politikerne godt. Man skal ikke undervurdere de folkevalgte. De er måske ikke særlig vidende, men de er kloge. Så fik de også lige drag over nakken. Vi kan spørge en af dem, Anke Bøje, som senere vil stå der, hvor du står nu. Men det vil sige, at du vil i virkeligheden opfordre politikerne til at lade det her være reguleret på et niveau, som det er reguleret nu? Altså, det får du aldrig en forsker til at sige. Der må noget mere forskning til, selvfølgelig, før vi kan tage stilling til det spørgsmål. Der må altid mere forskning til. Ja, svaret er forskning. Undskyld. Ja, vi bare siger. Nej, altså, jeg vil sige, fondslovgivningen, der er i hvert fald et punkt, hvor jeg vil egentlig anbefale også forsamlingen her at gå ud og overveje. Simpelthen selv at foreslå, at man genopretter en eller anden form for fondsregister. Det skal nok hedde noget andet. Men et sted, hvor man samler oplysninger, som folk kan gå hen relativt enkelt, både journalister og almindelige folk og fag og forskere, og simpelthen få nogle grundoplysninger om, hvad giver man til, hvad er det, hvor meget gav man før, og hvor meget værdi skaber det her. Det tror jeg, det er de punkter, hvor man kan forestille sig, ellers kommer de og laver et register igen. Og jeg har simpelthen ikke meget... jeg tror egentlig ikke, der vil ske som... Der vil blive snakket lidt, og der vil måske lære noget social responsibility. Jeg vil hellere hedde det. Det hedder ABC-værdi. Flottere. Jeg tror ikke, det kommer til at ske så meget. Og hvis de spørger mig, så vil jeg sige, vær forsigtig, fordi det her er en del af civilsamfundet. Der gælder nogle tillidsnormer. Det skal der blive med at gøre. Og det blev de sidste ord fra Anker Brinklund. Ikke for i dag, fordi det er umuligt at stoppe Anker, men i hvert fald for nu. Tusind tak. Lad os give ham en stor hånd, Anker Brinklund. Tak. Tak skal du have.